Velkommen til den illustrerede præsentation af bogen. Jamen det var bare for sjov. Titlen tager sit afsæt i det forhold, at hvad som ofte starter ud som værende sjove drillerier, kan få alvorlige menneskelige konsekvenser for offeret. Men hvad som ikke tidligere har været behandlet i den gængse litteratur, er de sanktioner, som rammer gerningsmanden i form af blandt andet bøde, fængsel osv. Sanktionerne har ikke blot en her nu indvirkning på gerningsmandens liv, men vil i mange tilfælde udelukke vedkommende for en fremtidig karriere inden for en flerhed af halv- og hele offentlige institutioner. De gennemgåede paragrafer er valgt ud fra konkrete problemstillinger, som forfatteren har mødt i sit virke med rådgivning af diverse uddannelsesinstitutioner. Udover at skulle afsone en fængselsstraf samt betaling af bøde, pålægger en straf som hovedregel gerningsmanden at skulle betale sagens omkostninger. Og i en strafferetlig sag kan det forventes, at beløbet starter ved 12.000 kroner og i visse tilfælde overstiger 100.000 kroner. Det ses endvidere, at gerningsmanden kan blive pålagt at betale erstatning til offeret, hvilket beløbsmæssigt ligger inden for samme økonomiske ramme som afholdelsen af sagens omkostninger. Det er forfatterens oplevelse, at der hersker en udbredt uvidenhed for loven, hvilket blandt andet ses ved, at de studerende ofte er ganske overrasket over omfanget af de strafferetlige konsekvenser, en uhensigtsmæssig ageren kan medføre. Eksempelvis kommer det bag på mange, at det udløser straf at læse andres sms, mails osv. Samt der for retspraksis findes eksempler på, at en uberettiget adgang til en andens Facebook-profil har udløst både bøde samt ubetinget fængsel. Deling af billedmateriale af erotisk karakter er under alle omstændigheder strafbart. Det overrasker dog flere, at hvis den portrætterede er under 18 år, takseres besiddelse og eventuelt videreformidling som værende omgang med børneporno, hvilket afsted kommer en væsentlig skærpelse af de strafferetlige konsekvenser. Det kan beklageligvis konstateres, at de sociale medier har medført en forøgelse i antallet af domsafsigelser omhandlende trusler samt injurierende og racistiske udtalelser. Således blev en mand eksempelvis idømt 3 måneders ubetinget fængsel for at fremføre følgende sætning over for en etnisk dansk kvinde, som stod med sine 2 afrikanske adoptivbørn. Sig til dit perkafkom, at de skal lade være med at glo på mig. Gennemgangen er bygget op sådan, at hvert emne starter ud med en detaljeret gennemgang af paragrafen, som regulerer det behandlede retsområde, inden kapitlet afsluttes med en dom. Dommen konkretiserer effekten af bestemmelsens ordlyd og giver læseren forståelse for, at selv mindre overtrædelser straffes ganske hårdt. For en kortfattet gennemgang af teorien bag visualiseringsmaterialet henvises til videoen Visualiseringsteori, som ligeledes er at finde i mailen.